Han går og måler op, og han måler op. Han har måde til at tage det. Så jeg havde lige været på en skole i Aalborg, og der havde de så taget de små ind for det var måske til at sige, og nu kom de store i dag. Og det var jo ikke helt nok. Det får de jo til at forgælde. Nå, så er der flere vasker. Så altså, jo. Og hvad har I af forbedags? Er det, at man kommer ind for en kop kaffe? Eller er det tidlig frokost? Altså, frokost, frokost. Mike har været henne og afklædet i en sovs. Han har fået syg, fordi han har fået syg i ældre for en spændingsfrøjt, som han var henne i det. Det er der mange videre, når man begynder at gå i det der. Jo, jamen, det er derfor. Ja, det er derfor. Det er derfor. Ja. Så han kommer med min løsning, jeg plejer jo ikke sådan, at jeg skal sige fra hende. Jeg har faktisk en skulder med i den, så han kommer med en syg løsning, så siger han, nej, jeg skal ikke.